Har du også altid problemer med svage og flossede negle, så skal du bruge Herome Neglehærder Stærk. I løbet af 14 dage bliver dine negle stærke og flosser ikke mere. På første dagen påføres et lag neglehærder på de rene negle. På anden dagen påføres ganske enkelt endnu et lag. På tredje dagen fjernes alle lag med plejende neglelakfjerner, hvorefter der straks påføres et nyt lag. Gentag disse trin i 2 uger, så kan du allerede mærke de første resultater i løbet af en uge. Et praktisk tip: gør det til en rutine, før du går i seng, så har serummet tid til at trække ind og pleje neglene. Denne kur må maksimalt gentages 4 gange om året. Hvis vores Neglehærder Stærk ikke er stærk nok, kan du gå over til Neglehærder Ekstra Stærk. Kombiner Neglehærder Stærk med natreparation til neglebånd, for at forebygge, at neglebåndene bliver hårde. Herome, skønhed ligger i dine hænder.